Er know your bro. Nørrebro, gårdruten. Jeg skal ikke sige så meget, men jeg synes lige, vi kan lige starte med at sige tak til Nørrebro Jazzklub for noget lækker jazz. Grunden til, at jeg ikke skal sige så meget, det er, at vi har fået Markus Vestager til at sige nogle gode ord, og han ved, hvad der skal siges. Garanteret meget bedre til at snakke end mig. Men det er i hvert fald godt at se jer. Jeg håber, I har fået jer et glas herhen fra. Hvis I ikke har set appen endnu, så kan I allerede lige tage en forsmag på den. Det er nbro.io eller nbro.io. Know your bro, Markus. Hallo, kan I høre mig? Ja. Godt. Godt at høre. Nu er jeg jo vant til at sige sådan kammerater, som en socialdemokrat jeg er, men jeg vil stedet for sige, kære alle, sikke dejligt vejr, vi er beskikket her i dag. Det tegner jo alt sammen rigtig godt for det arrangement her og for selve festivalen. Vi står her på den Dronning Louises Bro, indgangen til Nørrebro. Men hvad er Nørrebro egentlig for et sted? Ja, det er måske svært at sige helt entydigt, fordi vi er jo faktisk 80.000 mennesker, som har været vores mening om den her lille geografiske perle på cirka 4 kvadratkilometer, som vi kalder vores hjem. Ruten, vi skal ud på i dag, vil lede os til en lang række punkter på Nørrebro. Nogle af dem er mere kendte, såsom Assistens Kirkegård, Sjællandsgade Bad eller Superkilen. Mens andre, form af lommeparker, gravmalerier eller udstilling af tabte handsker, er mindre kendte. Men de har alle sammen hver deres måde at fortælle historier om Nørrebro. Både de nye og de gamle. De er, ligesom os der bor her, en del af den bumflende mosaik, som Nørrebro består af. Måske er det heller ikke helt tilfældigt, at Moats, som står bag appen og den tilhørende hjemmeside, har valgt at tage navn efter et engelsk ord for en lille partikel. En lille, ydmyg del af alt andet. En del af et større hele. Men Moats betyder ikke kun en partikel. Det betyder også en historie, et minde, en oplevelse forankret til et sted, som vi jo kun bliver fremkaldt, når man er tæt på. Moats er altså ikke blot to unge mænds iværksætteri, men også et lille stykke poesi. Når jeg skal sige noget selv om Nørrebro, hvad det er for mig, så er det, at det er her, jeg bor. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men når jeg er på vej tilbage fra mit studie, kommer kørende op et sidste stykke af Gothersgade hernede, og møder søerne og neonlysreklamerne, så kan jeg godt se, at jeg begynder at føle mig hjemme. Det bliver et sving til venstre, et sving til højre, og så er jeg her, hvor vi er i dag, på Dronning Louises Bro. Det er ikke kun en fysisk, men også en mental overgang, som leder mig det sidste stykke mod målet. Mod det kvarter, jeg holder så meget af. Mod det kvarter, der fylder så meget i min tilværelse. Mod det kvarter, jeg kender mit hjem. Men selvom jeg bor her, så er der også rigtig mange steder og små afkroge, som jeg ikke kender til. Jeg tror ikke, jeg er den eneste, der har det sådan. Selvom en hel menneskealder her på Stenbroen måske kunne tænke sig at være nok til at opleve det hele, så tror jeg ikke, det er det. Og gud skal tak og lov for det. For det er utroligt trist og kedeligt, hvis der ikke var mere at opleve. Når vi præsenterer København for omverdenen, så er det tit præsenteret med billeder på Nyhavn, Tivoli eller den lille havbro. Men København er meget mere end det. Jeg tror, at turister, om vi kommer fra Jylland eller Japan, Bones eller Buenos Aires, meget hellere vil opleve noget autentisk. Noget ægte. Se og opleve andet, der er ikke nødvendigvis er smørrebrød, det er fest med persillesovs eller kanalrundfart. Nej, de vil opleve noget af det, som ligger uden for indre by og uden for turistbillederne. Men hvordan finder man det lokale, når man ikke ved, hvor man skal lede? Man går på naturligvis på opdagelse selv, og moderne teknologi har gjort det noget nemmere. Det er muligheden for at se det skæve, det upolerede, er alt det, som Monaco og andre lignende medier ikke er med, når de laver deres liste over verdens bedste byer. Det ser jeg som et potentiale, ikke kun for dem, som kommer udefra. Nej, det er også en måde at vise Nørrebro frem til os, der bor her. For selvom appen er på engelsk, så har vi også noget at lære vores eget kvarter.
Nogle bog kommer naturligvis ikke til at fortælle hele sandheden om Nørrebro. Blot en fraktion, men det kan være kimen til at lære noget mere. For det handler om at komme ud over det vante, prøve noget nyt, lære noget nyt. Det gælder både for turister, de andre københavnere og os, som bor her på Nørrebro. Know Your Bro er for mig en ny og god måde at formidle historier på, mens man bliver lidt rundt i byen, og derfor glæder jeg mig også rigtig meget til selv at gå på den her rute. Appen hedder Know Your Bro, og hvis vi skulle oversætte det til dansk, så kunne man sige, at det også betyder kend din broder. Der er næsten noget bibelsk over det. Om det er intentionen, det er jeg ikke helt sikker på, men for mig siger det også noget om det, som appen og ruten kan bidrage med. Samtidig minder det mig også om en oplevelse, jeg havde her på en uge siden, da jeg var til fødselsdag i Aarhus. Jeg har været til mange fødselsdage hos fødselaren og dennes familie, og jeg kender derfor langt de fleste af gæsterne. Men der var også en den her gang, som jeg ikke kendte fra før. Hun stod ved siden af en, der blev kendt, og da hun præsenterede sig selv, så tog hun arm om skulderen og sagde, det er min fætter, altså ikke min rigtige fætter, men på Nørrebro kalder vi alle hinanden fætter. Hun var nemlig fra Nørrebro. Jeg undlod selv at sige, at jeg boede på Nørrebro, og at jeg ikke kalder alle på min fætter, og derfor ikke helt ville genkende til hendes udsagn. Men det er sådan set også underordnet, fordi at for mig så siger det noget om den måde, hvorpå vi, i hvert fald for mig at se, bør omgås hinanden. En udsagn er altså måske ikke hele sandheden, men det er for mig en lille fin historie, der viser noget om kvarteret Nørrebro, hvad det er og hvad det rummer. Jeg synes, at ruten, appen og hjemmesiden er resultat af et godt samarbejde mellem mange parter. Et samarbejde, der inspirerer og bør leves efter. Fordi vi har både unge iværksættere, vi har kultur- og turistinstitutioner, og vi har en kommune, som på hver deres måde har været med til at gøre det her. Derfor skal det lyde en tak til Moat, som har stået på softwaren. Der skal lyde en tak til Kultur N, som har stået på indholdet i appen. Og der skal lyde en tak til kommunen, som har stået på finansieringen. Sidst men ikke mindst, så skal der også lyde en tak til Nørrebro Jazzklub, som kommer til at stå på den musikalske kulisse, nu når vi skal rundt på ruten. Så mange tak for ordet. Jeg håber, at I får en rigtig god festival. Og så håber jeg også, at I kommer til at nyde den lille rutestue på her lige om lidt. Det glæder jeg mig rigtig meget til, og jeg glæder mig til at gøre det sammen med jer. Velkommen til Nørrebro. Yeah.